Jeg hedder Stig, og jeg er whiskyelsker. Jeg er i et whiskylav, hvor vi er 5 gutter, som mødes den sidste torsdag i måneden. Og vi smager sådan nogle forskellige whiskyer og deler den oplevelse, vi får ud af det med hinanden. Border Shop påvirker min passion på den måde, at jeg kan godt komme til at føle mig som en dreng på 5 år i Lejland. Altså, der er jo simpelthen så meget at kigge på og vælge imellem, og nogle gange så er det ærgerligt, at man ikke kan bære alt det, man gerne vil købe. Måske lyder det lidt nørdet, når jeg siger det, men whisky er levende forstås på den måde, at ens kammerater er jo ikke den samme hver dag. Det er whiskyen heller ikke. Altså, den kan opleves på en måde afhængig af, hvad humør man er i, og hvad man har spist den dag, og så igen anderledes en anden dag. Hvis jeg er nysgerrig efter en whisky, så kan jeg få lov til at smage den, inden jeg køber den. Og der sker jo mange gange det, når man snakker med andre mennesker, som interesserer sig for whisky, så har de smagt et eller andet, de synes, der er fantastisk. Og det vækker min nysgerrighed. Afhængig af, hvilken indgangsvinkel man har, og hvad det er for noget whisky, man godt kan lide eller godt kunne tænke sig at smage, så kan man spørge hernede, om man får nogle kompetente, ærlige svar.